Hello guys, so we're starting going Romania now. We start from here, from Sovi. Aero. Thank you, we see you all the trip. How we're starting to go. Look how beautiful is this street, is very beautiful. So it's amazing. Kører rundt. Vi kører formentlig omkring en 250-260 infoture, sådan på årsbasis på hotellet. Og vi er mange chauffører om det, men sådan guidende chauffører som mig selv, hvis I ikke lige ved det. So very important information. Welcome on board, and his name, I just explained, is that a lot of our guests get on this tour. They have this 3-hour tour, and we will try to give them as much information about the island as possible. And today you will get almost the same. Yeah? Any questions until now? No? No. And his name was Jesper. Vi starter som regel altid med at køre Marstal rundt. Det er jo byen, de bor i. Der kan de jo selv gå ned. Og vi fortæller selvfølgelig en masse om søfartshistorien. Og Marstal er jo formentlig den. Og I giver vel ikke høre så meget om historie og sådan noget der. Mere sådan en informationer formentlig. Har jeg ret i det? Ja. Sådan en infotur. Det vil sige, vi skal give dem så mange informationer som muligt. Fordi de har jo som regel bil med selv. Og så skal de jo også se nogle seværdigheder de dage de er her. Om det er en 3 eller en 4-dages tur for dem. Alex. And now he will drive to the harbor area, where it's more like a workplace, and it's not illegal to live there. Actually, you cannot live on the harbor. It has to be some kind of work. Og det skal jo egentlig være maritim, det skal det ikke det? Verdens største solfanganlæg. Nej, det kan man ikke sige mere. Verdens 4. største. Nu vi fortæller rigtig meget om. 80% af Ærøs energibehov, det er CO2-neutralt. Skål. Bare roligt. Okay. Det gider han godt. Jeg kommer altså efter i Volken gerne lige sige. Fredag middag og fredag til aften, og så kører 13 timer. Lørdag, så Bestemt er noget der. Now are you? Det er fint langt. Where we go there, I'm gonna show you. Ja, det har været 23 timer siden weekenden. 28 timer. We go there. We'll show you. Så kan jeg overbebusser med vest. Okay. You know where? Og de har stadig nok at lave, som der ikke er Volvo. Everybody knows. Tutti quanti sanno dov'è. Og altså noget. Io ho visto col campo negato, però non t'ho visto. Nej, jeg følger ikke busser rundt, for han går og arbejder. Det gør han også. Era casa tua? Ti ho visto fuori fuori. Selvfølgelig fortæller vi også, at Ærø er et par 30 kilometer lang i midten på det bredeste sted, altså nord til syd. Der er der 9 kilometer. Der er 6.000 indbyggere. Og noget over halvdelen af dem, de bor i vores 3 bysamfund. Hvor Marstal er langt det største med lidt over 1.000 indbyggere. Ærøskøbing med knap 800. Søby med knap 600. Resten bor på landet eller en af de der 13-14 landsbyer, vi har liggende langs højderyggen øen igennem. Skål. Altså 32 lang og 6 bred. Og 30, 33. Og 6 bred. Det er ikke efter, du har fundet med. 33 lang og 9 bred. So this tiny island is 33 kilometers
widest place is 9 kilometers wide. North-south. 9 kilometers. Okay. Nine. Some. And we live around 6,000 people. 6,000. Yeah. The main part lives in Marstal, then a tinier bit lives in Ærøskøbing, and an even smaller bit lives in Søby. And then a lot is placed outside Germany, but mostly in Marstal. The master is bigger. Yeah. More expensive in Marstal. I think Ærøskøbing is more expensive actually. Telescoping. Telescoping is more expensive. The house, everything? I think everything is more expensive in Ærøskøbing. Husleje og kvadratmeterpriser, det er højere. Jeg synes, Ærøskøbing er dyrt. Men der bliver dyrt over hele ugen efterhånden. Ja. Jeg kan fortælle, at jeg kørte hjem herover, da der var storm. Jeg kørte halv time om aftenen fra Ærøskøbing til Marstal. Der løb sten på den her størrelse over vejen. Det var C'è un contrabbajo, ci si vede lì questa? bølgen slog henover, og der var sådan Lì, set lì, ci si vede. Den sydlige dæmning ude imod Østersøen, og her under stormfloden, der var det meget tæt på, at have det her et så meget, at dæmningen, at der faktisk var hul. Vi blev ringet op omkring ved 6-7-tiden, at om aftenen, at vi skulle se på vores busser til Marstal, hvis de skulle være der, og de vidste ikke lige, om de kunne holde dæmningen. Og lige herinde vil man så kunne se, at have det her et godt stykke ind af dæmningen. 4 lastbiler kørt uafbrudt med sten for at hælde det i. Lige her til venstre. In the old days, Ærø was divided in two, and then we made this pond. No, that's a dam, where they closed for the sea, so we could make one island. Yeah, but then when we had the storm, the water was so high that we were almost back to being two islands because the water was almost sopping on the road. Actually. Yeah. So it was like this close. And I was like, on the day of the storm, I was driving this road, and there were water coming in this end, and there were water coming in the other end. So it was as close as it could be, almost dividing Ærø into two. Da, am înțeles. Ce a fost ca să fie o apa a trecut peste partea aia. Nu, da, a fost cât tot. Nu, se partă insula în două. A fost că și să partă două? Da. Ok. Der har været temmelig meget med busserne. Aici a fost. Da. Era să cresc, adică... Au crescut, da. Da, era după ce se partă în două. Se parte. Foarte bun. Så styrer service. Sted, at man ofte holder, når man sådan har flere dages tur, det her ved Uldgården, det er så et rigtig godt sted for busser. So normally we make a stop in here with our normal group. And this I have a small shop there where you can buy clothes and wool for knitting and stuff like that. All products from the island. Yeah, also local products. Yeah. Og øens mest seværdige kirke, det er vel nok Regningen på grund af altertavlen, udskåret af vel nok en af de allerstørste træskær før reformationen, Claus Berg. So what he's trying to tell you is that this is the most popular church on the island, but everyone in this bus knows it's a master. He silently agrees. That's nice. Midte 12 km har vi kørt fra Marstal. Der er så også 12 km ud til Søby.
4 km til Ærøskøbing, og der plejer vi også lige at køre op og give en omgang på Åle Mølle. Det vil sige, at vi bare drejer rundt, men egentlig bare for at vise den fantastiske udsigt, der er ud over det sydfynske øhav, som så ikke er der i dag, med par 50 øer og holme. Jeg ved ikke, om I hørte det, men Jesper giver en omgang. Skål for Halvor! Skål! Eller Bichard. Det er fandme ikke nemt at gå ned og skrive Jesper, så råber du skål samtidig. Men når vi nu kører forbi Søbygård, så plejer vi faktisk at fortælle næsten opforbrænding af om Ærøs historie og vores relationer til Slesvig-Holsten. Det er jo ikke ret mange, der ved, at vi faktisk kun har været dansk siden krigen 1864. Ellers skal man jo helt tilbage til middelalderen, før vi var en dansk ø. Og det gør jo os lidt anderledes, også sådan rent over for Sønderjylland, fordi vi har altid haft en dansk kirke her på øen, i modsætning til Sønderjylland, der havde Slesvigsk kirke. So this island has actually until 64. 1864, this was a part of the northern part of Germany. Og en af de mest kendte hertuger, der har været her, det er hertug Hans den Yngre, som han bygger jo Søbygård der i 1580, går for at være en stor byggeherre. Kunne vi ikke lige prøve at holde kæft? Der er et par gange hørt. Hvordan du sagde det arbejde for dig? Nej. Det giver ikke nogen mening. Specielt italienske. Hvorfor fanden er han så god som specielt? Det er fuldt med, ikke? det er sådan, at bruger nogen. Og vi må ikke der bare med skuespil gør. Det var dem, der havde permakultur her, jo. Ja. Det var meget spændende, det her permakultur, men ikke noget for Europol. Nej. Og det var ret spændende, det var der var lidt så god til at fortælle om det. Nej, nej, nej. Lili har et handicap. Sådan. Jo, Jan. Ja, Jan Bo. Ja, han bor ude i Gudme. Det er så sindssygt sådan noget der. Det hedder han med 40-50.000. Jeg har en god bekendt, der er projektleder over ved SH. Han har lige fået lavet til ret her. 100.000. Det er fuldstændig vildt. Normalt med udsigt til venstre, Als Østersøen og den slesvigske kyst. Lige frem kan man kigge op i Lillebælt, og så til højre kan man jo se Øhavet med Fyn i baggrunden. So if it wasn't cloudy like today, you would be able to see the ocean of south of Fyn out here. All the small beautiful islands and stuff like that. And Germany. Germany on the left also. Germany is here? Yeah, right behind the cloud. Yeah. Kidding you? There are only 20 kilometers to Germany from here. Og gården den bliver Nordpolen, og vi kigger jo ud over de Ærøske Alper, eller det vil sige, de er også overskyet. The farm is North Pole. Do you know the North Pole? That is what the farm is called, actually. Ja, lad mig fortælle, var det ikke her? Var det her, han boede der? Et eller andet sted lige her? Nej, vi får det på. Nå, jeg ved min farfar. Nej, men der hvor hans lille flørt der boede han. Det var vist lige heroppe til højre. Kan det godt passe, der går vejen heroppe? Jo. Jeg tror altså, jeg mener, hun hedder Maren.
har jeg drøftet nogle gange. Jeg har med til aften, du skal da kun have sin fint. Yes. Vi må ikke drikke i halsen, så vi er nødt til at starte dem op inden. Søby, som nok har overtaget rollen som den vigtige industri, havneby i dag, og det har selvfølgelig noget at gøre med vanddybder, der kan komme væsentligt større dybdegående skibe ind i Søby, end der kan i Marstal og Ærøskøbing. Og havnen er under udvidelse, men det var der sat lidt af en stopper, fordi her Putin han mente jo, at råstoffer det skulle jo være meget dyre, så der manglede 30 millioner, så det er sådan lige i øjeblikket skudt til hjørne. Og hvor det helt præcis havner henne, jamen det må vi så lige finde ud af. So this is the most important harbor on the island due to the shipyard over here. Because this is the only harbor where you can get in big ships Okay. to a shipyard. So as a working area, this is the most important. And the shipyard of Søby is the biggest single company on the island with the most employees. Das mag ich schon dabei. Man går med ny direktør. Hvordan skal sådan noget godt om vandet personale? Tissepause. Det går fint op. Han er meget anderledes. Men Hertug Hans, der bygger Søbygård, han er faktisk også stamfader til vores kongehus i dag. Og det var jo efter Frederik den 7., som ikke havde afberettet børn. Der går man tilbage til Hertug Hans fra hans gren, og så er det jo så også ham, der er stamfaderen til kongehus i dag. Ved han at være konge? Nej, han var lillebror til Frederik den anden. So this is made as a jagtslot, a hunting castle-ish in, hvornår var det? 5080. 1580. It's built as a hunting castle by the little brother of the Danish king at that time. And it's one of the smallest hunting castles in Denmark, but with a lot of history. Der er ikke meget vand i volden om det. Og vi gør alt muligt for at holde det nede, fordi de skal lave slysene over. Så vi har taget ud. Men da man kunne sejle her ved gamle dage, så kom man fra herfra. Ja, fra Vitsø. Man har kunnet sejle helt op til nej. Ikke der. Okay. Men hernede, der har været en handelsplads, det er det, man nu får udgravninger. Ja, det tager du godt nok for her. Da jeg gik i skole i 1970'erne, der kan jeg huske, de graver over det hele. Hvor ligger det vikingeskib? Man ligger det hernede Det også? er faktisk lige i den retning, der er et par hundrede meter inde. Det var gravet helt fri. Jeg så det ikke dengang. Men jeg kan forstå nu her, når de vil til at snakke kultur, eller hvad er det, informationscenter omkring, så vil de have stedet af, så det er vel ubrugeligt, der er helt stort. Det er kun til græsning. Ja. Supereras el neto tiene chofer. Se claro, Og Euro Solti, synes jeg også, hører hjemme her. Jeg synes jo, man forspiller noget historie, det ikke at snakke vikinger herovre. Ja, og netop det der, det er jo så imponerende. Hvis I skal pisse i bukserne, som jeg lige hørte, så må I lige vente 5 minutter med at komme ud af bussen, så kan I gøre det der i stedet for. Velbekomme. Fordi men så vil jeg anbefale, at I går ind på et toilet om 5 minutter. Skål for mig! Nej, det er blevet et smukt område, nej, det er blevet et smukt område, jeg ved, der kommer land. Bestemt. Bestemt. Jeg plejer op, hvis jeg kan nå det, og så sælge at holde ud på Søbygård på en tur igennem. Få engeloplevelsen, få strandoplevelsen,
få skovoplevelsen og gå ned til Søbyhavn, tage gratisbussen op. Jeg kan huske, jeg gik en gang en tur med Lønner. Jeg tror, vi endte heroppe. Er der en eller anden mølle et eller andet sted? Ja, Vestermølle. Ja. Jeg forestiller mig, at der skete noget ved. Fordi at... der hvor Poul Mikkelsen og Dorte Gryhøj bor. Кто бы ей? Det der Maja. Hvad der? Ja, ja. Det var deroppe til højre, ikke? Ja. Det var почему машина? Det var mig, nu. Пойдем. Уличали. Da partea aia până în am mers și eu cu trotineta peste tot. Toate străduțele am vizitat. Da. Kom mig hjem. Așa? Da. Halvdelen. De aici zici că ești la bunici la țară. Ej, ja. Ordentlig Maja. Og det er mig, hun er der. Det er rigtig Henrik Gert, ja, det hedder han, ja. Nå, så ved vi godt, jo. Han ligner faktisk sin farfar. Han er jo den noget ældre end mig, Benny. Ej nok. Han er 70, ikke? Hvad var der omkring? 4.000 kvadratmeter. Da det blev etableret for 25 år siden, var det verdens 9. største. Vi har jo også et i Eskøbing på 6.000 kvadratmeter. Det var verdens 5. største der for en 25 år siden. Så der vi var meget tidligt ude og lidt sjovt, at Ærø er det sted i verden, man har det største know-how inden for solfangeranlæg. So, on this island we do a lot in solar energy. You saw these panels over here? We also have them behind the hotel. It's water being heated up by the sun and then put into huge tanks, and then this water goes to all the houses in Marstal, and this one goes to house in Riese to heat up the houses. So in a way it's free energy. Of course we pay for it, but the know-how of how to do it, Ærø is the most known place in the whole world. We know more than anyone else about solar energy and sustainable energy. So why we play so much No one knows. That's right. Det er lidt sjovt. Vi har aldrig været grønnere i Danmark nu. Vi har aldrig taget mere fra bilen. Der ringer en sikker fra Stockholm. Hun har været kender du Ærø? Hun er meget let forstå. Normalt forstår jeg ikke en skidt svensk. Nej, har du også nemt for. Ja. Hun er meget let forstå. Hun siger, at hun har kommet med Rick Steves i 15 år. Ja. Og hun skulle lave en tur over, og jeg kunne gøre en udflugt og så videre. De skal så bo på tårn. Ja. Det er jo så fordi, de har boet der med Rick Steves. Så jeg er på Stockholm. Der er langt ned. Jeg er 600 til Danmark. Plus 2. Jeg kan huske, at jeg var med Sune i Stockholm for at præsentere den. Der er efter over inklusive bagage. Der kommer 60 personers bushandler her. Det kører til København. Og så når I lander klokken 14 dage efter om natten, så kommer der 60 personers. So we're already in the ship, and I can see the sea is very quiet. It's not windy, it's fresh. I think I see some dolphin somewhere. It starts to be a little bit dark outside, but it's still nice. So nice. And now we are going to Fischer. After we go to Faaborg, and we'll
get on a trip to Germany. How is looking? We're ready for Christmas, so guys, I hope you like how is here in Romania. Now tree, look, this is the corner now house here outside. I think it's okay. So this is our light. How is looking? Is good. It's very nice. Look at this, how cool.